Der var ikke plads på byens kirkegård. Ligene hobede sig op, selvom myndighederne indviede en ny kirkegård med massegrave ude for byens volde ved Østerport. I 1924 stødte arkæologer på massegrave med skeletter på Østerbro. Det viste sig at stamme fra den kirkegård, der blev indviet til brug for de mange døde under pesten i København i år 1711. Pestlægen var en skræmmende figur. Han var iklædt en rund hat, som fortalte, at han var læge. Jakken var lang og var behandlet med voks. Derudover bar han læderstøvler, læderhandsker og en uhyggelig fuglemaske, hvor han puttede stærke urter i næbet, så han ikke blev påvirket af den urene luft, der var omkring patienten. Pinden brugte han til at prikke til patienten. Byllepest var den mest normale pest. Den var smertefuld, og man fik bylder på kroppen. Nogle af byllerne var på størrelse med æbler. Der var mange områder i København, hvor pesten tog over. Pesten gjorde, at man fik koldbrand, og man fik misfarvninger. I dag er der kontrol over sygdommen, men nogle steder er den farligere end andre.